Jeg hedder Kirsten, og jeg er projektansvarlig for Designskolen for børn, unge og voksne. Og jeg hedder Anders, og jeg arbejder her på Designskolen som underviser. Designskolen er en skole, som vi har lavet her på Designmuseum Danmark i vores designværksted, som vi sidder i nu. Og Designskolen er en skole, hvor man kan gå til design efter skoletid, altså i sin fritid. Ja, altså undervisningen foregår næsten altid her i vores dejlige designværksted. Og så foregår rigtig meget af vores undervisning også over på Designmuseum Danmark. Vi arbejder altid med at inkorporere museets udstillinger i de forskellige undervisningsforløb, vi laver. Og det vil så sige, at man kan komme til at arbejde med rigtig mange forskellige ting her på Designskolen. Det er alt fra smykkedesign til møbeldesign til grafisk design og design til offentlige rum osv. Og så er det jo også, at vi samarbejder rigtig meget her på Designskolen med designere fra branchen. Gæstedesignere, og det er jo også sådan en rigtig vigtig del af hele det her, det er, at eleverne møder nogen fra designbranchen, og de møder nogle mennesker, som er professionelle, som arbejder inden for et felt. Og det er så også omkring det, vi ligesom bygger forløbende op. Altså, hvordan det kan sådan opleves som faktisk at være en åbning ind i en anden, ind til nogle andre muligheder. Så hele det der med, jamen simpelthen at navigere i jamen det med at designe og altså kreative processer og skabe noget, er det er det, man lærer noget om. Og som vi jo så også tænker, at man kan bruge i alle mulige andre sammenhænge i sit liv. Vi laver undervisning, der handler om designprocesser. Mm. Og det gør vi her på museet og i den her bygning, som jo altså er fuldstændig eminent til det. Mm. Og så er vi jo også nogle små hold, altså vi har 15 elever per hold, og det gør jo også, at vi har rigtig meget tid til hver enkelt elev, og se, hvad det er for nogle behov, de ligesom har, og hvad man har brug for at komme videre i en designproces, for eksempel. Og så synes jeg også, at vi lægger meget vægt på, at det skal være et hyggeligt sted at være, det skal være et rart socialt rum at være i, uanset om man er barn eller ung eller voksen.